Hej, velkommen til den her video. I dag så skal vi unboxe en mus. Han har fået i fødselsdagsgave, og han har også fået den her skærm. Den er mega fed. Og det er som sagt en Logitech G Pro. Jeg ved ikke om den er super light, men det tror jeg. Nå, nu skal vi unboxe den. Ja. I kan lige ryste den hurtigt. Okay. Den er derinde. Ja, det er den. Jeg tror. Okay. Og vi skal også lige sige, altså vi har allerede åbnet den. Og den er her. Vi har allerede åbnet den, men vi gad godt at lave en unboxing. Og den er mega fin. Ja. Vi kan slukke og tænde her, som I kan se. Ja. Og så trådløser det hele. Og så kan man få sådan nogle her grips. Grips. Sådan nogle her grips på. Der sidder Og bedre hernede. fast på fingrene så. Så musen, den er bedre og sådan noget. Ja, og så sidder I siden. Ja, der er der også de her grips, og så fik man sådan en her. Prøv at vende musen om. Så hvis man piller den der ud, i starten, så var den her i. Og så tænker du. I starten var den sådan her, hvor den var her i, og så var den der i pakken, og så har vi taget den i, fordi så er den ekstra hurtig, og det er G-mærket, altså Logitech G Pro Superlight, tror jeg den er. Det er, der står Superlight GTH eller sådan noget. Ja, det var bare Nu det, tænder vi den. faktisk. Se, så kan I se. Mit keyboard, det er mit helt gamle keyboard, men det ligger derovre mit, sådan det jeg har fået. Det er allernyeste, jeg har fået i hvert fald. Ja, og det var først bare det. Og så vil vi sige, Håber, Det I her gider mærke. se med, og det hele. ja. Husk like og subscribe, og vi er Og- glade for, at I ser med. Og abonnere, fordi jeg har jo som sagt lavet den video, hvor jeg siger, om I please kan abonnere, fordi at vi virkelig, mig og Elias virkelig gerne vil lave en live video. Ses!